Vi har været på besøg hos Jørgen Lysgaard Mikkelsen i Engesvang. Han har taget os med til Bølling Sø og vil fortælle om lokalområdet og om Jeppe Aakjærs barndom ved Karup Å. Jeppe Aakjær var en dansk forfatter af romaner, noveller, digter og skuespil, og han blev født i Aakjær i 1866 og voksede op ved Karup Å. Han gjorde oprør mod samfundet og blev i januar 1887 sat 17 dage i fængsel for sine foredrag om den franske revolution og for sine angreb på Indre Mission. Jeppe Aakjær døde i 1930, og han ligger begravet i en af bakkerne ved gården Jenle, som var hans hjemstavn, og ligger ved Astrup Vig på det østlige Salling. Mit navn det er Jørgen Mikkelsen, og jeg er 82 år gammel, og jeg er født i Ikast, og bor så i Engesvang. Og Engesvang, det er, ja, det er en kilometer her syd for, hvor jeg står. Og stedet, hvor vi står, ja, der er nok 4-5 kilometer ned til hovedvej 15. Og sydpå, og hvis vi går vestpå, så er der nok en kilometer ud til hovedvej 13. Stedet her er ret spændende. Det er en naturperle. Vi står nede ved Bølling Sø, og Bølling Sø, ja, det var jo førhen, før, under og efter krigen, der var det tørveindustri i stor, stor stil. Det var det indtil 2004-2005, der lukker man vandet ind igen, lukker af for afløb og lignende, så vandet er tilbage i søen. Ret stort område. Søen er cirka noget med en 400 hektar, men ikke nok med det. Hele området rundt om søen og også vestpå her, det tilhører Skov- og Naturstyrelsen, og de har 800 hektar, så det er altså et stort, stort naturområde hernede. Der er noget helt specielt ved stedet her, Bølling Sø. Og der er to punkter, altså Bølling Sø, punkt 1, og så kan vi tage Skive Fjord, altså Skive By og Skive Fjord, kan vi tage som punkt 2. Og imellem de to steder, der er der et vandløb, og det er den, vi går ned til nu her lige om lidt. Og vandløbet, det er et lille afløb her fra søen, som har forbindelse helt op til Skive By og Skive Fjord. Og hvis vi tager i luftlinje, nu var der en skovdue, der lige fløj forbi for 2 minutter siden, og den har et drøntravl, flyver den rigtig stærk, og det gør skovduer, det er med en 80 km fart i timen. En skovdue i lige linje herfra og så til Skive, der er der noget med 50 km i lige linje. Det er også, hvis man lægger den ned på et matrikelkort, et 2 cm kort, der er der noget med 50 km ud. Men vandløbet her, der er nede for tæerne af os. Det her er Elbæk, og den løber ind i Skyggeå, og Skyggeå løber ind i Karup Å, og den løber via op mod Agerskov og kommer op til Karup By, og kommer igennem Karup By og løber så op mod Habro. Og fra Habro og op mod Skive, der løber den jo op igennem Fjens, og Fjens, det var der, at Jeppe Aakjær han blev født, og ham vil jeg lige fortælle lidt om, nu vi er hernede. Jeppe Aakjær er født i Fly, og meget, meget optaget af naturen, og dermed også rigtig meget optaget af vandløbet, altså i det tilfælde op ved ham, Karup Å. Men vi står altså på det aller øverste punkt af Karup Å i øjeblikket, hvor vi er nu. Så går vi lige lidt ned, så vi kommer ned til vandløbet, så vi kan følge med på en tur opad. Nu er vi kommet ned til vandspejlet af selve åen, og som jeg sagde, startede med at sige, at det er begyndelsen af Karup Å. Det er simpelthen så langt ind i landet, som vi kan komme, hvad angår Karup Å. Og vandløbet op, hvor Jeppe Aakjær, som jeg vil fortælle lidt om,
er jo betydeligt bredere, større vandløb derop, men det er Karrebro, og det her, det er også Karrebro. Jeppe Aakjær, ja, det var jo en af vores aller største digtere og naturelsker og forfatter og, om nogen. Jeppe Aakjær bliver født i Fly, syd for Skive. Der bliver han født i 1866. Og der er det, jeg siger om Jeppe Aakjær, at han blev døbt Jeppe Jensen, men det var det ikke lang tid inden, så tog han farens bopæls navn til sig, nemlig Aakjær, fordi faren og hjemmet, det var i Aakjær, altså et lille samfund, syd for Skive, og det tog han til sig det navn, da han fik sin meningers mod, og det fik Jeppe Aakjær særdeles tidligt. Han havde om nogen sine meninger. Faren til Jeppe Aakjær, han hed Jens Peter. Og Jens Peter er det at sige om, at inden han blev gift, der var han ret så holden en mand. Det har man hørt før, det har man også hørt i dag. Men han var ret så holden mand, og der fortælles, at da han flytter ind og skal giftes med sin hustru og kører ind i svigerforældrenes gård, der er det med egen hesteforspand, og det er med egen vogn, sengelinde til et års forbrug, og ikke nok med det, om på bundfælden af vognen, der lå der 600 rigsdaler. Han var altså virkelig en holden mand. Der sker det, at han mister pengene. Det var ikke konen, der løb med dem. Han mister pengene, fordi han køber sig fri af krigen i 1864. Det kunne man dengang købe sig fri af krigen. Og der brugte han så simpelthen alle pengene og var en fri mand og kunne blive hjemme på gården. Men pengene, de var væk. Så Jeppe Aakjær, han vokser op i dyb fattigdom og må virkelig lære det hjemmefra at tage fat og arbejde sammen med sine søskende. Han er virkelig om sig og dygtig og en vældig dreng på alle måder og i den grad kvik. Og hvad lavede han så som barn, Jeppe Aakjær? Jamen, han flyttede jo stue og køer, der var tøjret ude på marken, og han løb ud med kaffe og øl til folk, når de var ude og stak hø. Og han havde mange gøremål i det hele taget. Han hjalp også med, når der skulle lægges kartofler. Og det foregik på den måde, at faren Jens Peter, han kørte jo med ploven, der er en furet plov, med to små nordbakker foran, og Jeppes mor gik ved siden af, og hun havde sådan en sæk over ryggen. Og så når de lagde kartofler, så tog hun jo en kartoffel og lagde ned i plovfuren, og så gik Jeppe Aakjær, han gik bagved. Og der kommer vi til noget, det var han altså godt nok træt af. Så skulle han lægge gødningen ned, og han havde også en pose over ryggen, der var bare fyldt op med forlår. Så han skulle have grabberne ned i det her forlår, og så lægge ned oven på kartoflerne, inden de blev dækket til. Det var han altså rig med det træt af. Men om nogen meget hjælpsom, og var så glad ved dyr. Jeppe Aakjær, også i hans digten, kan man føle, altså, hvor glad han er ved naturen og ved dyrene og ved mennesker i det hele taget. Jeppe Aakjær begynder ret tidligt at fiske. Altså, vi er hernede ved vandet nu, og kommer selvfølgelig også lidt, eller kommer lidt ind på det med hans fiskeri. Og han fiskede abbor i åen. Der var mange abbor dengang. Der var ikke så mange ører, der var ikke så mange havører dengang. Der var geder, der var abbor. Den skønne, skønne fisk med de der sort ringe rundt om buen og de røde finner. Det var dem, han fiskede. Og hvem har så lært ham at fiske? Ja, der var en underliste strabejs, en ung karl, næsten lige ved siden af Jens Peters gård. Og han hed Johannes, og de kaldte ham Gammel Johannes. Og det er også der, at fra at Aakjær i sin digten senere hen skriver om Gammel Johannes' bibelshistorie. Og den er skrevet på rav jysk. Og der skal jeg nok lige læse en historie fra Gammel Johannes' bibelshistorie. Gammel Johannes, han var
lidt ældre end Jens Peter, altså en Aakjærs far, og højere en stor, kraftig fyr, og hjalp bønderne med, når der skulle graves noget, og gik til hånden sådan i det hele taget. Han havde en fantasi, der var mega, mega stor. Han var troende, men tit når han fortalte noget, så tog han bibelske sekvenser ind i sine fortællinger, og så fik den jo altså en gang kul. Han kunne altså om nogen overdrive, og en vittig person. Han var enestående god på børn, og det ved vi jo godt med børn. Og så begyndte Jeppe Aakjær jo også over for sin far, Jens Peter, og mor er da godt lige rendt ned til Johannes. Og det fik han jo lov til, for Johannes var virkelig en skikkelig fyr. Jeg kunne bare roligt sende børnene ned. Og der var han jo ned og gik i tummel med Johannes en hel eftermiddag, og der gik jo også nogle dage, så begynder Jeppe, og mor er da godt sove ned ved Johannes. Og det fik han jo, det fik han jo også lov til. Det er det, jeg fortæller om det, at Johannes, han boede, det var altså en røgne, der var ved at falde sammen om ørerne på ham. Og det var ikke sådan, at der blev gjort rent. Det var ikke noget, han lige brugte sin tid på. Der kunne være et par gange om året, han måske lige tog den stivkost med ind og sådan en skovl, og så lige smidt i værkstue. Altså, nilfisk og elektrolux støvsuger, det var jo ikke noget, der var til huset der. Jeppe kommer mig ned til Johannes, og jeg vil lige fortælle lidt om, så når han skulle overnatte ned, han skulle bo dernede. Altså ind ved Johannes, der var faktisk ikke noget særligt. Der var en kæmpe stor seng midt i det hele, og der gik jo altid en hel del høns derinde i stue. Og der gik jo selvfølgelig også nogle får, og som regel var der også en spækhal. Og chancen foregik jo på den måde, at når de så skulle til ro, så satte Johannes sig op i hovedgæret, og Jeppe Aakjær sad ned i fodenden, så de er front imod hinanden. Og så fortalte Johannes jo ellers historier. Og jeg kan tro, at fantasien, der manglede altså ikke noget, den fik virkelig en gang kul. Der var det også sket jo en gang imellem, altså når der gik, jeg sagde, at der gik en spækald derinde. Sådan en lille kald, der var jo sut på alting. Og Jeppe, han sagde, at flø ud ned i foden af sengen, og den her lille arm, den faldt jo lidt ud over sengen. Og sådan en kald, så når den begynder så at slikke, så begynder den at slikke ned på hånden og slikke op på armen, og så pludselig, så går det jo at give en sæt i Jeppe, fordi der kalden, der sagde armen på Jeppe, den sagde halvvejs ned i kæften på kalden. Så vågnede han jo op. Men altså, der er mange, mange sjove episoder om de der to mennesker. Nu, vi sætter hernede ved et åløb, og vi sætter ned ved en eng. Jamen, hvordan så engen så ud dengang? Ja, Der var engblomster, og der var røllikere, og der var urhøns. Der var ingen fasaner. Fasaner var der ikke dengang. Urhønsene, de er der jo ikke i dag, men de var der dengang. Og jeg kan sige, at der var ingen vindmøller eller fjernvarmeskorsten. Altså, det var ikke noget, man kendte dengang. Der var en fred og en ro ud over det hele. Noget, som var der også meget fremherskende dengang, det var storkene. Modsat i dag. Der var mange storke på egnen. Og det var sådan, at bønderne var også optaget af storkene og fulgte med i deres liv og leve. Der var der mange af bønderne, de satte op for at hjælpe storkene. Så satte de et vognhjul op på stuehustag. Der kunne godt være en 2-3 storkerreger på sådan en husbunds stuehustag. Og rejerne, jamen det var jo sådan et rundt hjul med fast jern omkring, og så ellers med træjern indeni, men altså flat. Rejen, den var flat, og så byggede storkerne ellers deres rej oven på det der. Storkene, ja, det var jo nogen, man sagde, at storkene, de var tyveagtige, for de slæbte jo mange ting op i regnen. Og
Det kunne godt ske, hvis bondekonen hun havde tøj ud til tørre. Hun havde vasket, haft store vasker, og hun havde tøj til at hænge ud på tørresnoren. Sådan en stork, den kunne sagtens tage strømper eller et eller andet og beklædens genstand og tage med op i regn. Det var et dejligt lun. Og tog en stork så sådan en par strømper op, jamen så løb børnene rundt og råbte, og er stork har taget med hurser, er stork har taget med hurser. Ja, der sagde man jo ikke strømper, man sagde hurser. Og sådan var der med storkene. Og storkene, de kunne tage snog med op i regn. Og de kunne også tage hugorm. Det med hugorm, det var altså ikke lige så godt. For der var nogle landbrugfamilier, de tog nogle af storkrejerne ned. Fordi de der hugorm, dem ville de altså ikke have til at kravle rundt. Og de ville jo også kravle ind i husen og lignende. Så de var altså ikke så populære. Og Kær skriver et sted, en ret, synes jeg, ret sjov episode om dengang. Og det var også en storkeræ, der var i det lille samfund dernede i Fly. Og der er så en dag, at det starter faktisk med, at der er en ung pige, en tjenestepige. Det jeg synes jeg er en lidt kedelig udtryk, det der tjenestepige. I dag siger man husassistenter. Det ord kendte man ikke dengang. Der sagde man en tjenestepige. Og den her tjenestepige, hun havde selvfølgelig en kæreste. Og han boede over på den anden side af åen. Og der var stor brevveksling dengang. Det var på et tidspunkt, hvor man kunne regne med posten. Der gik ikke 14 dage. Altså posten, det var frem næste dag. Og den her unge pige, hun får mange kærestebrev fra fyren. Og på den anden side af åen. Hvad sker der? Der sker det, at der rejser sig en storm, ret sådan en vestenhyler. Og der er mange ting sådan på gården, at stormen har fat i. Og den her bund kærestebrev, som pigen hun har fået, får storken altså også fat i. Og får dem med op i regn. Altså alle kærestebrev fra gutten på den anden side af åen ligger så op i storkeregen. Hvad sker der ydermere af drabelig her i jo? Vinden får fat i alle brevene, og de flyver, vælter ud over hele området dernede i Åkær. Og folk de læste jo, og skrev han det. Han har jo en forelsket der. Og der er man jo virkelig noget at gå op i, og man kørte i de der kærestebrev, de to unge mennesker imellem. Det var altså den helt, helt store sensation. Det var noget bedre end både Se og Høre og Billedbladet. Nå, men der sker i hvert fald det, at pigen hun bliver så træt af det der, at hun slår op med fyren. Så det var det, storkene de fik ud af det. Ja, drengen vokser til og skal jo også konfirmeres på et tidspunkt. Og Jeppe Aakjær, han bliver konfirmeret i Fly Kirke. Der var det at sige til det, at præsten op i Fly Kirke, han var ret ny og kommer fra København og har kun været der et års tid. Og var fuldstændig umulig på prækestolen. Det var han altså godt nok ikke særlig god. Det var faktisk nærmest en fiasko. Men han var fantastisk god til at spille kort med bønderne om aftenen. Så der fik han jo virkelig noget respons med hensyn til det, udadvendt og lignende. Der er også det at sige til om præsten, han hed Vending, pastor Vending, og kom fra København. Han var om nogen usurineret. Han ville ikke vaske sig. Og der kunne godt gå en 3 måneder, sådan, inden han lige fik en klud op og fik sig tørt lidt. Og det ved vi godt, at når man ikke får sig vasket, jamen, så kommer man jo også til at lugte på et tidspunkt. Og det gjorde han altså om nogen. Som man sagde op i kirken, der var ingen, der ville gå til alters, fordi de ville ikke op i nærheden der af pastor Vending, for han direkte stank. Det var lidt om Jeppe Aakjærs barndom, og vi er så op og fået ham konfirmeret nu. Nu vil jeg så lige læse et par digte, hvor Aakjær han skriver, og man kan lige frem føle og mærke, hvor tæt han er på naturen, og hvor tæt han er på det der vandløb, nemlig Karrebro, som vi sætter ved. Der vil jeg lige tage mine briller på, og så læse et par historier. Noget af det første, Jeppe Aakjær, han skriver om åen.
Det er, han skriver fra hans bedtetid og bedte, altså da han var lille, og begynder ret tidligt at skrive. Og der kan man simpelthen fornemme, hvor glad han er ved åen og ved naturen. Han skriver, kun nogle få hundrede meter fra mit barndomshjem fløj gennem de grønne enge Karbo. Den var i min barndomstid meget fiskeri, og jeg blev en sårlidenskabelig lystfisker. En ren riger af fiskestangen og forsømte ingen solskinsdag, når det gik an at aflægge åen et besøg. Lad I mærke til det der ord, når det gik an. Det var altså noget, som var fremherskende på den tid. Han fortsætter yr med, at han skriver, besynderlig nok var jeg den eneste dreng i hele Åkær, som gav sig af med lystfiskeri. Enkelte andre forsøgte en gang imellem, fangede imidlertid aldrig noget, og opgav derfor snart gentagelser ud i faget. Hvorimod jeg selv lige frem havde instinkt for faget. Jeg vidste på en prik, hvor jeg skulle søge fisken på de forskellige tidspunkter af døgn, hvor fisken skifter plads med solen. Fiskene skal søges højst forskellige steder, nogle på lavt vand, andre på dybt. Fisken, jeg altid stræbte, var aborren. Han skriver og fortsætter med sin kærligheds tilkendegivelse over for åen. Skriver han, det er ikke underligt, at denne å med sine drejende enge, sine storke og hummelbier, sine ryler eller plaskende øjer er kommet til at danne fundamentet i min bedste digtning. Den, som fisker med stang, prop og orm, er med en inderlighed, som ingen optager i naturens skø. Han færdes ensomt langs et fortryllende vand, der klukker sine sanger op til ham. Hans næse fyldes af tusinde uskyldige blomsters duft. Hans skikkelse har den jomfrueligste jord under sine fødder, og de evigt gligende sommerskyer over sit hoved. Han bliver fortrolig med hele dyreriget, fra gæen, der står og lurer bag sivene, til aborren, som står og spejler sig i sin skønhed ude i strømmen. Han er fjern fra gårdens og menneskesamfundets kiv og spektakel. Han er kort sagt så nær Guds rige, som et menneske kan komme. Kan I mærke, at han også skriver om gårdens og menneskesamfundets kiv og spektakel. Altså dengang, der var der altså også kiv og spektakel. Det var der. Jeg vil slutte med hensyn til selve åen, hvor han skriver, der er anderledes liv over en å end i en sø. Åen er levende. Den er altid på vandring. Den taler højt, og den taler sagte, og den er aldrig død eller dvask. Den finder afsted, og den rinder afsted mod det fjerne og ukendte, og bliver et symbol på selve livet. Og hvis vi hører efter, så kan vi godt høre, hvordan vandet det klukker hernede. Jeg vil slutte med selve historien om Åkærs digten fra hans hele barndom. Og så vil jeg læse en historie fra gammel Johannes' bibelhistorie. Og den er skrevet på ravjysk, så det må I bære over med. Det er om den her gammel mand, der hed Metusalem. Og gammel det var han, for I kan høre det her, at det er gammel Johannes, som siger, når han digtede og fortalte historier, så fik han altså noget kul på sig. Og det har den her også fået. Metusalem, ham den her gamle mand, han blev 969 år. Og det er trods alt noget, det er ikke så mange af os, der bliver 969 år. Men historien, den lyder sådan. Nu faren hver går til sit. Ja, så skal I endda høre en bitte krum om ham Metusalem, som de kaldte ham. Han blev jo de her 969 år, inden han døde, hvis som tiger det helsten er sand. Men det forstår sig. Han var jo også 90, inden han kunne gå med hylde. Altså, siger kun så. Altså, Sigel, der hed han Metusalem, og mor, det var Metusalem. Af fors navn kender altså nu, men af slag, den skulle nu være regel nok.
Da han nu var skrevet over de første, så begyndte Mur at snakke med ham om, at nu skulle han altså til at afsige appat, for der var en minder i kommende dagerlov. Og så blev han da så galt i sit hur, indtil de fik ham lært at skrå, for så blev det da så meget det søst. Noget stursager der er mellem og kold, han holdt mester og far sig stille her, men Jens Bæl skal jeg alligevel fortælle om at gå den svind. Se, det var en dag, de havde sendt ham i Amurs for at grave tør. Men Akol har gjort den samme regn over 10 som en nonjen, så han sandst jo at komme hjem til aften. Han var gået nu ved majdagstid, og han kom hjem til jul. Der var han trængt for senater. Det har han altså taget for hjem dag. Så har jeg jo hen god at sende jer her for dem, der lagde lyngslet i dagis. Men jeg tror ikke, der var nogen, der ville sende ham af der jordmor, for han kunne jo risikere, at han ikke kom tilbage, før at barnet skulle konfirmeres. Jeg ved, om jeg kolde nu og sind blev gøbt, og hvem ville vel også have sådan en gammel næge, når der var skællinger og hiv, og det var der nok et dagelag. Han har jo nok kaldt i sit tanker nu og gange og forandret sig, men inden han fik sig betændt, ja, der var Sølle Pige og både døer hen. I sit valmadsdag, ja, der måtte Methuselam jo arbejde for at føde som en ånd igen. Men da han blev ældre, sagde han gerne ved at kage loven. Og lever lige med, om at kage loven, der var varm eller der var kold. At kage loven, det blev fornøjet mange gange, men Methuselam, han blev sen. Og han blev da så møg en ring menneske, inden var her tog ham til sig. Brændvin kunne han ikke tåle, og brød kunne han ikke tøve, men den kunne altid gøre ham glad med hans gro. De sidste 400 år, der lå han af kommune til byrde, for han løb alligevel lidt så længe, så han fik noget gavn af folkepension.